Hej Ole, mit navn det er Sissel, jeg er 22 år, bor i Aarhus og læser til multimediedesigner. Jeg har en ambition om at blive en bedre filmskuespiller og især dygtiggøre mig inden for de forskellige teknikker, der findes. Derfor har jeg blandt andet deltaget i en Meisner-workshop, hvor jeg synes, det var rigtig spændende, fordi man lærer gennem repetition at spille på ens medspillers impulser. Og det synes jeg især er rigtig relevant for din film, fordi det er jo en gyser, og så er jeg sikker på, at når min medspiller giver mig en dyster impuls, det kunne være, at han springer frem fra mørket, eller noget uventet sker, at så er jeg sikker på, at den følelse, som rammer mig indeni, at den vil de også kunne se på den anden side af skærmen. Ja, jeg er startet i det små som statist, og har blandt andet været på Anboy 3-sættet i Hamburg, som var et stort sæt, og det var helt vildt fedt at prøve at være på. Og for nylig har jeg så været med i en kortfilm, hvor jeg havde en hovedrolle som en kvinde, der levede i et voldeligt forhold, og en nat vågner op og finder ud af, at hun har slået sin mand ihjel. Og her synes jeg, det var rigtig spændende det der med at skulle tage afstand fra sin personlighed og grave det dystre frem, man har i en. Og især dengang jeg fik en kniv i hånden, følte jeg det rigtigt, og så var det ikke så svært at være dyster og melankolsk. Jeg håber rigtig meget at høre fra dig.